sikker på i morgen, så I ikke kommer til at stå for tæt på bordet, så I kommer herop. Så bliver I nødt til at rette ind, fordi du skal være plads til en mere. Så er man ikke så tilbage. Så det er grænser, hvor I står, men det er kommer til at stå fortsat for alt det, om det passer. Det er med musik, jeg vil have. 1! 9! 10! Så tjekker du rigtig pænt fremlægning. Du! Og rigtig godt, du er selv blevet flag, så har du en lynhurtig. Pæst godt. Også dig, du så det også hurtigt. Du skal bare lige tjekke med benene. Pina ned, pina sammen. I to venter lige. Og Poul stiller dig med. I to går misseren og kan vente til siden. Umar. Pina videre. Hey! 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 Tag en løsning med hælen. Hælen skal være gået ned. Fast af hælen. Hey! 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 Det her er glemt, kan jeg få det?